Nu er der snart valg i Danmark, og hvor er det dog dejligt endnu en gang at se demokratiet virke. Man kan mene, hvad man vil om politikerne og om det, vi skal stemme om, men det vigtigste er, at vi hver især har en stemme, når det gælder, at vi bliver hørt. Demokratiet er den bedste af alle styreformer, synes jeg, og det er vigtigt at gøre alt, hvad man kan, for at det kan blive ved med at eksistere, og at det er så retfærdigt og så gennemsigtigt som muligt overalt i verden. Jeg hedder Lise Thorsen. Jeg har været afsted som observatør et par gange, dels i Belarus og dels i Armenien. Og så har jeg andre sammenhænge opholdt mig i andre dele af verden, i kortere eller længere tid. Corona og det, der ellers er sket ude i verden, har sat en bremse i det her de seneste år, men heldigvis er der stadig folk, der bliver sendt ud. Jeg synes ikke, vi kan understrege nok, hvor vigtigt det er, at Danmark sender folk ud på valgobservationer, og derfor er det her så meningsfuldt for mig. Det er naturligvis en udfordring at skulle arbejde så effektivt og målrettet i et fremmed miljø, som man gør, når man kun er udsendt i kort tid. Man kan jo ikke forlange omvalg, fordi der var noget, man ikke lige nåede. Det er her nu i samarbejde med en partner fra et andet land og med lokale folk, der hjælper en. Det er også samtidig en gave at mødes på tværs af nationaliteter og kultur. Det gør os alle klogere på hinanden, og jeg har fået venskaber med hjem hver gang. Jeg er i øvrigt også næstformand for den danske forening for valgobservatører. For det at udveksle erfaringer eller holde møder med eksperter i udenrigspolitiske emner er altså også vigtigt, så man kan holde sig opdateret og gøre sit bedste for vores allesammens skyld.